Hej og velkommen til endnu en video herinde fra Red Dyrepark. Lige nu der går jeg inde ved aberne, så ja, jeg kan lige få lov til at se det. Der sidder en abe lige derovre, så, og her kravler de og alt muligt, så ja, det er dejligt. Og der er stadigvæk dejligt vejr herinde. Så selvom de har lovet regn, så er der faktisk overraskende godt vejr. Og videoerne de bliver altså lidt korte. Nej. Fin lille abe der. Den er sød. Ja, jeg tænker, at jeg slutter den her video nu. Så vi ses næste gang.